I Danmark er der hvert år ca. 200 børn, der får en kræftdiagnose. Faktisk er det hele deres familie, der får diagnosen. Kræftdiagnosen for børn er sjældent en håbløs situation. Men den er heller ikke let. Fra det øjeblik sygdommen er kendt, så er familiens hverdag helt anderledes, og intet er som før. Foreningen for familier med kræftramte børn har i over 40 år arbejdet på at forbedre forståelsen af familiernes særlige situation, støtte dem i deres udfordringer og sørge for, at sygdommen ikke fylder hele livet. Familier med kræftramte børn er en forældreforening, som er stiftet og drevet af forældre til kræftramte børn. Formålet er jo at skabe nogle bedre rammer for de familier, som måtte være i den forfærdelige situation at få et barn med kræft. Vi har jo været med lige siden, at Wilhelms blev syg, og så har vi mødt sammen med andre forældre. Så det gør også, at man møder andre i samme situation. Det er en vanvittig god støtte. Og så er det jo bare rigtig, rigtig sjovt at få muligheden for os at få nogle fantastiske oplevelser, som man måske ikke har muligheden for. Fordi man er i isolation, eller også fordi økonomien kan være presset i en periode med et sygt barn. Det giver os bare noget at komme ud blandt andre, hvor man bare kan være, hvor man kan være det, man egentlig er. En familie til et tidligere kræftramt barn. At opleve fællesskab med og forståelse fra andre voksne og børn, der kender den ret usædvanlige situation, gør en stor forskel. Og det samme gør det at kunne deltage i oplevelser, der i familier med kræftramte børns regi altid tager hensyn til det enkelte barns vilkår, men stadig bryder den hårde hverdag og giver gode stunder, der ikke handler om sygdom. Vi har været medlem af foreningen i snart 13 år, har jeg lige regnet ud, ikke? Jeg havde en datter, som fik noget sygdom, da hun var 2. Sommerhusture, tivoliture og bakkenture. Og altså lækkert afbræk i en hverdag, som godt kan være rigtig, rigtig hård i kemobehandling, ikke? Det er hele familien, der bliver ramt. Og barnet skal jo igennem masser af behandling og et frygteligt forløb. Men vi ved jo alle sammen som forældre, at det kan være meget slemt at overvære, at ens barn skal igennem alt det. Det har jeg jo selv oplevet på egen krop og kører på 8. år nu. Og det ønsker man jo ikke for nogen, og der slet ikke sine egne børn. Jeg har altid været sund og rask og altid været aktiv, så det var underligt for mig lige pludselig at gå fra at være mega aktiv til gå mærkeligt og ikke kunne få armen ordentligt op. Altså, jeg var springgymnast dengang, så det var mærkeligt. Mig og mor, vi skulle prøve at samarbejde. Det sker ikke så tit. Ikke på den her måde i hvert fald. For os gør den jo det, at da Emil var syg, at man ligesom har mulighed for at komme ud og møde andre ligesindede. Og det gjorde bare en kæmpe forskel. Se nu der, hvor de vælter ud. Jamen altså, jeg blev jo anbefalet at skulle melde mig ind. Blandt andet også fordi, at de tog sig af søskende, at de heller ikke bliver glemt i alt det her. Og fordi meget af tiden jo kan gå med behandlinger eller besøg eller alle de her ting, og det er tit forældrene, der skal det, og så er det måske ikke så meget tid, der lige i nogle perioder går til resten. De har jo nok hjulpet lidt på min selvtillid, og de har på en måde jo også vist med alle dem, der har været medlem og sådan noget der, at man sagtens skal få et liv til at fungere, selvom man har de skavanker, man nu har. Det skal være sjovt at være med, men det skal også være lærerigt og indimellem udfordrende. Fra camps, der prøver at løfte nogle af de sociale og faglige udfordringer, der kommer med at være syg, til sjove dage, der danner gode minder. Til alle familier med kræftramte børn, rigtig god tivolitur. Vi slår dørene op til en masse forlystelser og is og candyfloss, og det er en dag, som rigtig mange af mine kolleger herinde i Tivoli har utrolig kær og glæder sig til.
Det fedeste dyr, jeg har set, det er løverne. De familier der, de skal have noget glæde og sådan nogle ting. Og det får man jo ved at være med i sådan en forening der, og få noget udflugt og sådan nogle ting. Så det vil vi hellere gerne bakke op om. For os handler det meget omkring, at vi kan få lov at give de her oplevelser. Vi er jo en virksomhed, der er drevet af at give oplevelser, og her kan man sige, at får vi lov at give det til nogen, som måske har ekstraordinært meget brug for det, så for os er det egentlig livsbekræftende nok. I dag har vi jo larmende biler og militærkøretøjer. Som du kan se i min baggrund, der står der en masse af forsvarskøretøjer. De er jo ejet af os alle sammen, så det vi gør en forskel. Man må røre ved det hele, og man kan prøve, hvad man har lyst til, og vil man bare gerne kigge, så er det også helt fint. For der var for 6 år siden, en fra den der forening med kræftramte børn, der sagde, I skal bare vide, halvdelen af dem, I har kørt med i dag, kommer ikke næste år. Og når man får sådan en besked, så bliver det ro. Så finder man virkelig ud af, hvad er det her, det handler om. Vi skal lige huske at se på, hvad er det, vi kører med. Det er altså syge mennesker. Enten har de gennemgået et sygdomsforløb, eller også er de i et sygdomsforløb. Og det skal man bare ikke negligere. Alle har brug for en ven. Mange af de børn, som danner venskaber under deres sygdom, holder fast i dem livet igennem. Der er noget særligt ved de mennesker, der ikke bare ved, hvad man har været igennem, men selv har levet det samme forløb. Uanset hvilke aktiviteter vi kommer op med, så er der intet, der kan hverken matche eller erstatte det blik og de ord, som disse venskaber kan udveksle. Altså, det er jo rigtig rart at møde andre mennesker, der på en eller anden baggrund har været det samme igennem. Fordi der er forskel på at prøve at sætte sig ind i et kræftforløb og i et andet menneske, end selv har været i det. Det giver en helt anden, et fælles bånd mellem os, der har været syge. Det giver en eller anden bekræftelse af, at man ikke står alene. At der ligesom er andre, der har været det samme igennem og forstår, hvad det er sådan. At nogle af de følelser, du har omkring det, og også har nogle af de samme senfølgere, og ja, generelt bare mere forstående, end folk udefra er, fordi de ikke kender til det. Vi skal skyde lerduer i dag. Mit navn er Kenneth. Mange af dem, som vi har med, har jo haft længere sygdomsforløb, og erfaring har jo desværre vist, at de har svært ved at fastholde de relationer, de har haft i skolen inden sygdomsforløb. Derfor så giver det mening at komme her og mødes med nogen på ens egen alder, som har været det samme igennem. Jeg har fået rigtig mange venner igennem Campus og Sildeforeningen. Ja, der er rigtig mange, der skriver med fra Campus, og også folk, jeg ser ude for foreningen. De forstår hinanden, børnene, og når de ligesom er samlet, så er det ikke kun, hvad skal man sige, der er nogen, der har sonder, der er nogen, der har senfølger og mangler ben, eller du ved, sådan nogle ting. Altså, den betyder meget for mig i den forstand, at jeg har mødt nogle venner for livet her, som også har været syge. Og det er jo nogen, man ligesom glæder sig til at komme og se. Fordi, hvad skal man sige, det er en anden slags ven, eller det er et ven på et lidt andet niveau end sådan normalt. Så det betyder rigtig meget for mig at kunne komme og være sammen med nogen, der har prøvet det samme. Uden ildsjæle ville familier med kræftramte børn ikke findes. Vi er stolte og glade for enhver, der bidrager til indsatsen. Men vi har et særligt sted i hjertet til de mennesker, der giver det ypperste, man kan. Nemlig sig selv. Foreningen kunne ikke drives uden de frivillige. Hver anden tirsdag på Skyby sygehus for eksempel har vi nogle frivillige, som møder op med sodavand, kage, slik og står klar til en snak. Og de frivillige er alle sammen selv forældre til et kræftramt barn. Jamen, jeg får rigtig meget ud af det, synes jeg. Jeg synes, det er helt fantastisk at følge udviklingen i, fra når de er med første gang. I dag har vi, eller i går, startede Vilas op for eksempel, og bare det, der er sket fra, da han kom i går og så lidt ud til, at han i dag allerede stråler sammen med de andre på en helt anden måde. Det er helt fantastisk. Og der ved jeg bare af erfaringer nu med de andre, at han kommer bare til at vokse, og det er det, vi ser på de her camps. Jeg har været med i foreningen i 15 år i år, så jeg har faktisk også jubilæum. Jeg føler, at vi bakker op om et godt formål. Jeg synes, det er meget givende at være ude til. Jeg kan se, hvor glade børnene er, og hvordan børn også i den her forening, når man har været med til rigtig mange arrangementer, lærer hinanden at kende på kryds og tværs. Det synes jeg faktisk er ret vigtigt. Jeg er sygehjælper, men jeg er deres madmor derude.
Jeg arbejder i køkkenet, der har egentlig kun med de gode sider at gøre. Så ja, jeg får dem jo børnene serveret på en lidt anden måde. Altså normalt, der vil børnene være på stuerne, de vil selvfølgelig være på gangene, de vil være i køkkenet, hvor jeg er. Men det at få lov at se dem ude i den fri natur, få lov til at bolde sig og muntre sig og være dem selv og faktisk være børn, det giver rigtig meget. Bestyrelsen består udelukkende af frivillige, og for mig at se er det meget vigtigt, at det er frivillige og at det er forældre, der selv har været der driver foreningen. For det gør, at man ikke har den professionelle tilgang, men i virkeligheden den erfaringsbaserede tilgang til tingene, fordi vi har selv prøvet det. Jeg plejer gerne at sige, at vi ved det, for vi har været der. Med 40 år i ryggen og mange oplevelser i bagagen, føler vi, at foreningen er et godt sted. Et sted, hvor vi kan kigge tilbage på mange fine indsatser, såvel som på et nu, hvor vi løfter opgaverne godt og hjælper familier med kræftramte børn på en god og understøttende måde. FNKP betyder rigtig meget for mig. Det er en ting, der har været der lige siden jeg var lille, så ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. De er fantastiske i mit hoved. Ja. Jamen i år fejrer vi jo foreningens 40-års jubilæum. For en forening som vores er 40 år en lang historik at have, og vi er selvfølgelig meget stolte. Det gode ved den her forening er, at jeg bare mærker en varme og en glæde, og jeg synes, folk er rigtig gode til at tage hånd om hinanden. Og det er jo noget, der har fulgt mig i 15 år. Jeg kan også se, hvordan foreningen har udviklet sig. Som forening kan vi være stolte af den forskel, vi har gjort, men vi er ikke klar til at hvile på laurbærrene. Vi er glade for de første 40 år, men så længe der er familier med kræftramte børn, er opgaven klar. Vi skal støtte familierne så godt vi kan nu, og se, hvordan vi kan blive endnu bedre til at støtte. Vi er jo bare en ganske almindelig familie. Vi har bare oplevet noget, som ingen andre skulle opleve. Og det giver os et kæmpe sammenhold. På kryds og tværs af landet, faktisk. Malene har fået en masse oplevelser, som hun ikke havde fået ellers normalt. Så hun er kommet hjem med en masse input, hvor hun har fået en hobby for eksempel, og hun har fået venner, som hun ellers kvæg sygdommen har svært ved at tilknytte sig. Hvis jeg får lov at blive ved med at have indflydelse på foreningens fremtid, så skulle vi gerne fortsætte i samme spor. Vi skal give den opbakning til forældrene og den støtte, som de har brug for. Og vi skal komme med de tilbud, som er relevante for familierne, både for børnene og for resten af familien. Men særligt vores unge netværk er jeg rigtig stolt af, fordi at der tager vi altså hånd om rigtig mange unge mennesker, som har et stort behov for at få en ny social omgangskreds og for at komme tilbage til en normal hverdag. Vi føler os lidt specielle. Vi føler os lidt som sådan nogle, der bliver gjort noget ekstra for os, og det synes vi faktisk også lige, vi har fortjent. Hvis du har brug for os, så skriv eller ring. Vi er her for dig, og vi er her for din familie. Og hvis du kan hjælpe os, så tag kontakt. Du kommer til at gøre en forskel.